Her på Eldanden i Forborg, der laver vi udstyr og maskiner til neddeling af forskellige typer affald. Det kunne blandt andet være sådan et kabel som det, vi har her, hvor man primært går efter at udvinde kobberet. Og det gør vi i nogle maskiner, som dem, der står bagved os. Vi er jo en miljøvirksomhed, som har fokus på vores kunders krav til at lave et forbedret miljø. Og når vores kunder har fokus på det, så vil vi også gerne internt i fabrikken og på virksomheden have fokus på det, og det synes vi er væsentligt. En af de ting, vi har gjort i 2012, det er blandt andet at udskifte alle vores udendørsprojektører til nogle LED-typer med bevægelsessensorer. Det har givet en reduktion på 80% i forbrug. Fremadrettet i 2014, der er vores helt store fokuspunkt, det bliver vores naturgasforbrug, som har været for højt. Det er et af de områder, hvor vi kan hente en stor reduktion og en stor besparelse, og derfor har vi fokus på det. Vi benytter os af forskellige kurser i Miljøforum Fyn og projektet omkring effektiv energi, hvor Miljøforum Fyn stiller noget ekspertise til rådighed, som vi ikke selv har i virksomheden. Og på den måde får vi reduceret vores forbrug yderligere.